lille smule skræmt. Jeg skal nok lade mig røre ved dig. To lille boller til Ecuador. Det er simpelthen ikke det. Det var en gang helt. Op på vas. Op på vas. Nu smiler stadigvæk. Bare videre. Ja, du kan jo godt lide det. Hvor kan du zoome ind på smilet? Samtidig med. Det er sagt med, det er så... Det er fræk. Det er jo simpelthen, det er jo fuldstændig frostet, det smil. Man kan også lige være med ham der. Ja, det snakker jeg med ham over. Er det det? Fordi bare... Hvordan? Det er et smil. Så få vi det derfor. Rette. Jeg kan bare... Den her ikke Thank you.